Ja, vi står nu i haven hos Svend Jacobsen i Erlev. Vi har tidligere været på besøg her i juli måned, og der er jo gået lidt over en måned, siden vi var her sidst. Og dengang, der var haven jo, ja, den var ikke nyanlagt med nye blomster, men de har i hvert fald ikke stået i jorden så længe. Og nu har vi jo haft en meget fugtig sommer med blæst og regn. Svend, hvordan er det gået med haven her? Som vi kan se, står det jo fint og flot, men der må have været nogle problemer her i sommer med al den her blæst og regn. Hvordan har det udviklet sig? Ja, det har så udviklet sig sådan, som I kan se, hvor vinden går ned, der gror blomsterne ikke i forhold til, hvor der er læge jo. Det er jo bevisligt, vi kan se det der foran jo. Og det er alt det rundt regnvejr og stormvejr. Men så vi kan se her foran os, hvor vi har vandbassinen, det står der da flot. Og begonierne står jo rigtigt og strutter lige i øjeblikket. Ja, de har før været fyldt meget mere, end de gør i år. Det har de altså gjort. Men de er ikke så kraftige i år, som de plejer at være. Det er også vind og regnvejr og kul om natten. Og. Ja, fordi man kan jo tydeligt se, at den våde sommer har medvirket til, at planterne er løbet mere i vejret. Ja, det er jo et lysforhold, det er ved at få mørkt hele tiden jo. Det er ved at mørkt hver dag jo, næsten hele august måned jo, september, eller juli måned også jo. Ja, og det er jo tydeligt at se, når vi går ned imod de drivhus, hvor vi kan se flittigliserne, hvor de har fået vind, og dem, der har fået lov at stå i læ, hvordan den så kunne have set ud i haven. Men jeg synes, vi skulle prøve at kunne kigge på, hvordan det ser ud dernede, for herfra, der står det jo og ser flot ud. Men lad os prøve at kunne kigge på det. Ja, nu kan vi jo rigtig se, hvordan det tager sig ud, når vinden får lov at suse omkring planterne. Det er jo tydeligt at se flittigliserne her foran os, at de har ikke rigtig kunnet holde til den fugt og den blæst. Og hvis vi tager tagetesene, plejer de at være i den højde, som vi ser dem her? Nej, de plejer at være meget højere. De plejer at være, ja, vel næsten dobbelt så høje. Men det er, vi har en vind, der går ind ligesom i trakt. Den blæser ind her. Det er jo bevisligt, vi kan se, at det er herfra jo. Ja, for hvis man kigger herop foran, som vi var inde på før, der ser man virkelig, hvordan det kan udvikle sig, når planterne får lov at stå i læ og får den sol, der også skal til. Fordi den store pil, som vi også står under her, den er jo også med til at give lidt skygge. Ja, det er det der. Men det er vinden heroppe, der er tørse heroppe ved drivhuset heroppe. Og hvis vi kigger ned på det, vi så på også sidste gang, søjlen med flittigliserne, hvor vi jo kunne se de forskellige huller, og der var åben. Nu kan vi jo rigtig se, hvordan den tager sig ud, når den er groet rigtigt til. Ja, det er en flot jord. Ja, det er jo pudsigt at tænke på, at som den ser ud der, er den jo virkelig flot. Har den stået, den må jo have stået mere i læ end... Den stod der lige fra den plante. Jeg plantede den derhen, der stod derhen. Jeg var tidlig på den, men det er jo bevist, at det kan komme igen jo. Ja, den ser virkelig flot ud. Og vi skal også op og se helt op for enden deroppe, hvor du har din datura stående. Den skal vi op og se, fordi den blomster jo ikke sidst, da vi var her. Så jeg synes, vi skal gå op og se den en gang. Ja, jeg står nu her med blomsten fra daturen, og den er jo stor og flot. Traktformen. Den findes jo også i forskellige andre farver. Den går helt over i det basefarvet og mere helt over i det rødlige. Og den her, den har jo både det rødlige og på vej over i den mere lyse farve. Og som Svend også siger her, vil sige nærmere, at den findes også i helt lyserød. Vi så det i lørdags. Der så vi en lyserød. Ja, så det er jo ligesom med det med mange andre ting. Der bliver jo forældede sorter af den også. Men hvor længe har den nu blomstret, den der, Svend? Ja, den har jo... Jeg har den blomstret en lille montibel, og bliver ved lige til frosten, den kommer. Der kommer ny, der hænger ny hele tiden jo. Ja, for den holder jo kun en enkelt dag. Nej, den holder der 8-14 dage hver blomst. Gør den det? Ja. For ellers har de jo mange gange været lige hurtigt at forsvinde igen, de der... Nej, ikke den, det er ikke den der. Nej. Jeg har brugt dem med i forsamlingen, vi lavede dekorationer over til, når vi har gilder. Der vil de med i flytte i de store dekorationer. Men så fik vi også det, at den kan bruges til dekorationer. Ja. Det var jo bare sjovt. Og når vi står her alligevel, så kan vi jo se salvien, den er rigtig
Men den har jo også taget skade af vinden. Ja, og fugtighed. Og petunierne, de er helt færdige. De har ikke rigtig holdt til ret meget i år. De kan ikke tåle alt det regn. Nej. Det er helt umuligt. Men jeg mener, at vi med det her blik over det sidste på sommeren, men der er stadigvæk en måned eller landet til, inden det går helt på held, at så skal vi ned og besøge en have, der er helt anderledes end den, vi ser her. Og som jeg var inde på i starten af udsendelsen, det var, at det er en lille forhave til et rækkehus, og det er en have, som er helt anderledes end den her. Og den vil vi nu tage ned og besøge. Så tak for den her gang, Svend, og håber, vi må komme igen en anden gang. Vi står her ved en lille forhave, og vi er på besøg hos Olga Sørensen. Og Olga, når man anlægger sådan en have her, hvad har fået dig til, at haven skulle se sådan her ud? Det var fordi, at vi havde nogle lyng. Ja, vi har haft nogle lyng, og så blev det bare til lidt mere. Det var lyng, jeg vi har haft fra første dag. Jamen er det lyng? Er det noget, du godt kan lide det derfor? Ja. Det er den nemlig, da jeg ser sådan forskellige, de blomster sådan, den ene efter den anden. Ja, det er noget, der blomster hele året, men altså, det man kan se her, der er, ja, men man kan sige, der er jo mange sjældne planter her imellem, det kan man godt se, men hvor har du fået alle de her planter fra? Det må jeg få dem søn. Ja, for det må jo komme et eller andet sted fra. Ja, jeg har fået dem søn, for han har, fordi han har den her, sådan her med lyng og rhododendron. Men er nu sådan en have som den her, er den svær at passe? Nej, det er den ikke. Jeg synes, det passer sig selv. Det vil sige, at det er en have, du godt kan anbefale andre at gå i gang med? Ja, det kan jeg godt. Men det er dyrt at lære det. For bare jorden der, den koster jo 2.000 kroner. Ja, for det er jo... Det er et jord der, og så er det med grannåle og det hele jo, der skulle lige... Men du har jo haft din søn til at hjælpe dig med at lave den her? Han har lavet den. Ja. Det har han. Og så har de et par blomster med en gang imellem, når de kommer og planter. Men som vi kan se her, så er der jo irsk lyng, og der er jo rhododendron, og der er også orkideer, og ja, der er så mange spændende ting her. Men hvad siger naboen til, at du har sådan en have? Ja, i første gang, der troede de, det var bare noget forsøg. Det var det var så småt. Så nu efterhånden det gror til, så kan de jo se det her lidt. Der er lidt grønne planter. Men hvad er det, der er helt specielt ved den her? Er det blomstringen eller sådan noget? Ja, og så det her, det er let at holde. Og så. Jo, jeg kan godt lide, når jeg kommer ud og ser sådan, at det er som det. Ja. Og det er jo også lige til at gå og pille. Altså, man kan jo pille ukrudtet op med fingrene. Det kan vi da. Der er jo ikke noget med rive eller noget som helst, ja. Nej, og så vi kan se, at der er jo også nogle helt... Tingene, de sårer jo også sig selv her. Så vi kan måske på et tidspunkt komme til at se nogle af de her små planter her. Så hvis vi kunne få Arne til at prøve at zoome ind på en af dem her, så ville det jo være en god idé. Men der er da ikke rhododendron i bed, det er kun i urtepotterne. Eller de der orkideer. Jeg har da kun de to orkideer i urtepotter. Der er ikke nogen i planter ellers. Nej, altså jeg kan se dem, du har stående i urtepotter derovre. Jeg har da ikke nogen i bed. Nej. Det har jeg da ikke. Og de ved da heller ikke, om der er nogen andre, der har det. Og så er der jo hosta, den blå hosta her, vi har, der også blomster nu. Ja, der er ved noget hele tiden. På før var der jo nogle hundetjener og sådan noget. De var også flotte. Den synes jeg, at jeg var de fleste, der har været. Ja, for der er jo blomst lige fra det tidlige forår og så helt hen til oktober. Ja, det er det da. Og så lige sådan de små, de har da også blomster med sådan nogle blå. De er ikke været så flinke i år, som vi var sidste år. Men de små bit der, jeg ved ikke, hvad de... Kan ikke huske, hvad de her. Nej, de der små der, det er hen. Jeg kan ikke huske, hvad de her. For de her blomster, der sidder der sådan nogle små blomster, ligesom tuspære. Nå, ja. De små der. Ja. Men vi kunne lige prøve at få Arne til at komme herom, og så kan han prøve, og vi kan se nogle af de små frøplanter her. En af tingene ved at plante i spagnum, som der er blevet gjort her, det er jo det, at man får mange gratis planter
ved, at planterne har jo let ved at så sig selv. Og som vi kan se her, så har vi jo planten Soldanella, den har jo sået sig flittigt her med de små planter, som vi kan se. Men ellers så har du cyklamen, siger du, og det er jo mange, der har dem om vinteren, altså det vi kalder, nogle gange kalder dem jo alpeviol. Ja, det er alpeviol. Ja, der var mange af de små her, de blomstrede helt sidst, lige fra i november måned, så lige til foråret. Ja, det er dem, du har. Vi kan ikke se dem. Vi kan ikke se dem nu. Helt op ad væggen. Ja, og så de andre, de har så blomstret i sommer. Det andet halvt stykke derhenne, det har været nogen, der blomstret i sommer. Men det, jeg ved ikke. Men de skal jo stå meget tørt om vinteren. Ja. Og det er derfor, de skulle stå her på noget uhængt. Ja, vel. Og som vi også kan se her, så er der i øjeblikket jo blomst i Levesiaen her, den med de røde blomster, som står her ved indgangen. De blomster næsten hele sommeren. Den kommer så at være sådan forskellige, når der ikke så meget mere nu. Men ellers har du ikke haft nogen problemer med at få anlagt den have her på nogen måde? Nej. De lavede det på 2 dage hernede, så hent jord og det hele, hvad der skulle til. Ja, og med et blik ud over den lille flotte forhave her, som er lidt anderledes end hvad vi normalt ser af forhave her i byen i kommunen, så kan vi jo kun med de ord, som Olga siger, anbefale andre at gå i gang, hvis det er, at de vil have en let forhave at passe og en have, hvor der er blomst hele året. Og med de ord vil jeg have lov at sige tak til Olga Sørensen, fordi vi måtte komme og kigge hos dig.